Velkommen her til Frivillig Fredag til alle jer, der sidder og kigger med derude. Vi håber, I er rigtig mange, der kigger med. For selvom vi i år har måttet gøre Frivillig Fredag digital og ikke kan holde fest, ligesom vi plejer, så er det stadigvæk den dag, hvor vi i Rebild Kommune og fra Frivillig Center Rebild gerne vil markere, at det her er en fest for jer. Vi fejrer den kæmpe store indsats, som I gør hvert eneste år. Mange tak for det. Ja. I frivillige er jo med til at skabe de her stærke, robuste, bæredygtige fællesskaber, som gør en kæmpe stor forskel for de borgere her i kommunen i forhold til at skabe øget livskvalitet og mindske ensomheden. Så det vil vi også sige et kæmpe stort tak for med dette års Frivillige Fredag. Og bæredygtige fællesskaber, det er lige præcis det, der er temaet for det her års Frivillige Fredag. Så kig herunder, der ligger to links, og det første det indeholder en paneldebat, hvor borgmester Lian Zeppelin, Lene Aalestrup, Gert Fischer og Peter Hansen, de debatterer netop det her tema omkring frivillighed og bæredygtige fællesskaber. Og så ligger der også en video med Henrik Bjerg fra Kinorevyen i Skørping. Han er formand for Kinorevyens venner. Han fortæller om det virkelig fine fællesskab, de har blandt de frivillige i Kinorevyen. Og I får også lov at få et kig ind i de skjulte gemakker i Kinorevyen, så I ser endelig med her. Og så derudover, i den kommende tid, så kan I også her på siden finde flere gode videoer om frivillige ildsjæle her fra kommunen. Ja, så tusind tak, fordi I ser med, og pas nu rigtig godt på jer selv og hinanden. Tak for nu.